Guarda, Elano. Super godt forsvarsspil af Kalif, fordi Petrov, han er den spiller, som de vil bruge i kontraspillet. Altså venstrekanten. Hvis Joe Hart griber bolden, så er det lynhurtigt over venstrekanten, så er han væk derover. Og det skal de være opmærksom på, FC Midtjylland. Altså Kolja er frie. Specielt ham, Salami også, der dækker op der på dødboldene, når FC Midtjylland har en dødbold. Det næste sekund kan de være afsted i en kontra. Salami. Mister den her, bliver presset både forfra og bagfra. Richards til Ireland. Hans skidt aflevering i øvrigt fra Richards her. Jeg synes bare ud over linjen. Det er ikke vinket. Den polske linje, der må stå som en også hele 10 meter væk. Floresco sætter fart i spillet her. Godt. Initiativ. Danny Olsen. Floresco kan jo egentlig godt skyde her. For den her for Thyssen. Der er samspillet mellem de to, men så kommer Don endnu en gang i vejen for at rydde op for en hel del dernede i de bagerste rækker. Richards. Klar for frispark til City. Det går mod Elano. To mål mod West Ham, et enkelt mod Aston Villa. Sådan han startede på Premier League-sæsonen. Nummer 11. Undskyld. Nummer 11 er det. Ireland løfter den. Elano holder den i spil. Joe til Petrov. Så skal de passe på inden midt for, hvor Elano ligger godt. Og det gør de simpelthen også. Katie. Der frem af banen har de altså noget at byde på. Selvom de ikke har skabt chancerne endnu, så fornemmer man, at der kan opstå chancer ud af nærmest ingenting. Der har vi Elano. Trækker sig fikst fri her, Elano. Og Lasse Hansen gør, hvad han skal her. Det er det midtjyske bur. Det kan godt blive fra. Kommer alligevel Ben Kremi vejret for Jude. De har masser at byde ind med, siger de spillerne. Jeg synes først og fremmest Petro. Det er vigtigt, at de får lukket ham ned. Venstrekanten. Så har du på den modsatte side en helt anden type kantspiller. Ireland, som vil skære meget ind i banen. Som vil prøve at tage de dybe løb. Ind bag ved Joe og Elano. Men de spiller ikke i det høje tempo. Altså, vi havde forestillet os, at de kom her og spillet meget hurtigt, og det gør de ikke. Og spørgsmålet er selvfølgelig, hvad kan de skrue det op til det her? Hvordan kan de accelerere det hele? Ja, det er et overraskende, at de ikke gør det her fra starten af, fordi det er jo sådan et typisk britisk begreb, han har sagt, og især mod et hold fra en liga, man ikke regner for så forfærdeligt meget her. Og Salami. Rigtig fine ting. Thyssen. Han også lige at få præcisionen ind i sit spil, Mikkel Thyssen. Lægger så
meget ud på, på højre kant, Mikkel Thøgsen her. Så Luka til Ireland. Han godt kan lide at få bolden i øret lige på. Den grad holdes i vågent øje med Don på de her dødboldsituationer. Petrov tøver lidt, og det skal de være glade for i den midtjyske lejr. Efterfølgende laver Petrov frustrationsfri spark på Mikkel Thøgsen. Der er en stempling af det. Eller hvad, Per? Ja, der var ikke meget kontakt. Nej, det var der faktisk ikke. Men det er fint nok. Men den kan godt bruges. Ja, ja. Fat i den der. Jude, og det bliver Boring. Et godt forsøg her fra Jonas Boring. Og der er den herligt nede. Selvfølgelig skal der en vis portion optimisme til at tro på, at sådan en kan gå ind. Men man ved aldrig. Nej, han har også et godt venstre, men han har gjort det før. Sparket fra afstand og set den gå i mål. Og modsat, lige efter så vi Kodjal Frie være meget tæt på Petrov. Kom ind og tage bolden fra ham. Defensivt arbejde af Floresco. Elano. Henrik Johnson. Så en midtbanespiller. Glimmerne aflevering frem til Elano. Rykker lige mellem to mand. Og får et gunstigt frispark her. Men det er også lige her, hvor at Salami kan komme til at løbe meget, og måske også for meget. Elano, der falder ned fra angrebet, tager en position omkring Salami. Han skal følge ham, og han skal følge ham ud i siderne. Der er meget løbearbejde for Salami her. Og han skal ikke have meget plads, Elano. Og Elano lægger ind til selv at tage frisparket. Johnson. Joe og Toluca er klar til eventuelt at modtage inden centralt i startspladsområdet. Elano forbi. Ja, jeg kan ikke lide de her frispark. Han sparker dem fantastisk jo. Og er jo et kendt for også at sparke dem ind i den side, hvor målmanden står. Så det er egentlig lige meget for ham. Og målmanden har en position lidt ude i siden med en mur foran sig. Spiller man fortid i Santos. Han så den scorede i cirka hver fjerde kamp. Og der ser vi altså Richard Dunn. Han er ikke sådan en, der tager fanger. Han går til stålet, når han stiger til værs. Thøgsen. God aflevering frem mod Boring.